16-årig dreng med en livsstil, hvor motion og kost ikke vægter højst. Modsat 16-årig Jakob, som følger diverse kostplaner og motionerer flere gange ugentligt. De har begge valgt at deltage i en undersøgelse omkring kost og motion. De skal i 30 dage bytte livsstil. Ved den første måling måler Rune 86 cm. Og vejer 76 kilo. Ved Jakobs første måling er han i god form og måler 75 cm. Og vejer 56 kilo. Første dag på vej hen for at købe ind. Der skal købe nogle gode sager, sunde sager. Det bliver hårdt uden slik. Så er jeg her super vest. Yes. Grøn afdeling. Der er der noget sundt noget. Det tager vi. Skal jeg have noget sundt? Sundt. Så er der noget slik der. Det kan jeg ikke købe nu. Man får virkelig lysten, når man ser det. Men man må desværre ikke. Så vi fortsætter til kassen. Yes. Tak for i dag. Vi ses næste gang. Det er min første dag, jeg skal ud og købe ind. Og ja, jeg har fået udfordringen, at jeg skal have noget slik. Så nu må vi gå ned og kigge på. Og ja, det er det sådan set, hvad jeg vil pleje at købe. Jeg vil pleje at købe hvidkål og gulerødder. Men ja, nu skal vi desværre ned til slikket. Så må vi se, hvad der er. Uha. Godt nok meget. Men så er noget chokolade. Se. Der er 500 kalorier i sådan en her. Hold op. Ja, hvad skal jeg ellers have? En chips måske? Endnu en gang. Rigtig, rigtig mange kalorier, men jeg må gøre det for eksperimentet. Jakob og Rune har nu fulgt hinandens livsstil i 15 dage, og det har påvirket deres hverdag på to helt forskellige måder, de ikke kunne have forudset. Hej igen. Så er vi halvvejs i forløbet. Dag 15. Det begynder at blive hårdt. Jeg kunne virkelig godt bruge en pose chips. Nå, det må jeg ikke. Jeg kan mærke, at jeg er kommet i bedre form. Det går hurtigere, når jeg løber nu. Jeg har også mere energi i hverdagen, så det er også meget godt. Kom lidt igen. Vi ses til sidste vejning. Ja, det er nu blevet dag 15 i mit forløb. Og den her kost er begyndt at tage hårdt på mig. Jeg er blevet mere træt. Og jeg har bare ingen energi til at
til at gøre, hvad jeg vil i hverdagen. Jeg savner min gamle diæt, jeg savner løbturene. Men i stedet der, så ligger jeg hele tiden på sofaen og spiser slik og chips. Jeg kan så sige, at der er kun 15 dage tilbage igen, så må det ikke, jeg klarer den. I forløbets sidste 15 dage ser både Rune og Jakob for alvor fordelene og ulemperne ved deres nye og tidligere livsstil. At skifte diæt og motionsvaner har budt på mange udfordringer, og forløbet har ændret Jakob og Runes hverdag på mange måder. De mødes nu til den afsluttende og sidste vejning. Ved den sidste måling er Rune kommet i bedre form og måler 82 cm. Og vejer 72 kg. Ved Jakobs sidste måling måler han 80 cm. Og vejer 64 kg.